Hej. Hej. Tak fordi, at du lige vil svare på nogle spørgsmål, som vi har fået fra nogle elever i dag. Det glæder mig til. Ja. Det første spørgsmål, det er, hvorfor og hvordan blev du først? Jeg valgte at blive færdselsbetjent, fordi jeg kom ud og kørte en tur på motorcykel. Og det blev altså bidag, og har holdt mig i gang nu i 35 år i færdselspolitiet på motorcykel. Det var den vigtigste årsag, tror jeg. Ja. Og så var jeg selvfølgelig også heldig at få de stillinger, der var ledige undervejs og sådan noget. Det er jo ikke sådan, at man melder det, og så har du det resten. Nej. Man starter med en turnus på 3 år, så kan man så udvide det efterfølgende. Okay. Jeg kan godt lide det her frie liv, med at komme ud og køre, være ude i naturen, arbejde i trafikken, være meget udenfor. Jeg bruger 2/3 af min tid på at være ude på gaden, og cirka 1/3 på kontoret. Den kombination kan jeg godt lide. Kører du så stadig meget på motorcykel? Ikke lige nu. Nu er det rigtig dårligt, men om sommer gør jeg kører typisk 15.000 kilometer hver sæson. Hold da. Sådan. Du laver jo det her politijagten her. Og hvilken episode inden for dit arbejde, det husker du så bedst? En af de episoder, som selvfølgelig har bidt sig godt fast, det er jo den her eftersættelse, som vi kalder det, politijagt, hvor der ender med, at bilen kører ind i en anden patruljebil, og de vælter rundt, og så det, der kommer bagefter, han bliver anholdt og sådan nogle ting. Det er helt klart. Det er faktisk meget sjældent, at på tv ser det direkte i Danmark, som vi har gjort her. Ja. Så det er lidt af et scoop for programmet. Ja, okay. Og er det så også den episode, der har gjort mest indtryk på dig? Nej, jeg vil ikke sige, at det er den episode. Altså, der har jo, som politi kommet ud til mange tragiske episoder, hvor folk er døde, selvmord og så videre. Ja. Og der er nok nogle af de episoder, der bliver sig mere fast, end lige den her gør. Er det så også noget, der påvirker dig mentalt? Man bliver påvirket. Ja. Det, der er vigtigt, det er at gå på arbejde og arbejde videre. Og der har vi forskellige redskaber, og vi snakker med hinanden. Og hvis der er behov for det, så kan man også komme til psykolog, så vi har politiet har psykologer ansat, så man kan få psykologsamtaler og bearbejde. Okay. Nu har du arbejdet som politi i mange år, så har du egentlig nemt at vurdere, om en fører er påvirket af både alkohol eller? Altså, man får en vis erfaring. Jeg plejer at sige politinæsen, for hvis der er et eller andet galt, men det er altså ikke altid, hvad rammer plet. Jeg har stoppet folk, som har tænkt, de er garanteret fulde, og så taget til, så viser, at der ikke var noget. Men i de fleste situationer, vil jeg sige, der rammer min mistanke meget godt. Ja. Hvad synes du så er mest udfordrende ved dit arbejde? Jeg synes, det mest spændende, det er faktisk, at tingene skifter så meget. Den ene øjeblik, så stopper jeg en ganske almindelig trafikant. Det kunne for eksempel være dig, der kommer kørende. Skal jeg bare sige kørekort og snakker lidt med dig. Jeg har en god tur. Det næste øjeblik, så stopper en, der faktisk kørekortet påvirker narko, eller ikke vil stoppe og stikke af og sådan noget. Så du har det der, det skifter meget. Ja. Og som vi siger, vi har en slogan, der hedder, ikke en dag er en, så det passer faktisk ikke godt. Så når man møder om morgenen, så tror jeg, at i dag skal jeg lave det og det. Langt de fleste situationer, det bliver jo helt andet. Ja. Og det kan jeg godt lide. Jeg trives i det her forandring. Altså det her rutinemæssigt, man møder samme dag, laver det samme og sådan noget. Okay, det er ikke mig. Man skal nok også altid være på vagt, eller hvad? Fordi man er lidt i beredskab altid. Når du er ude at køre, så har du lidt den her, hvor du er sådan set klar hele tiden. Ja. Men hen over mange år, så vender man sig selvfølgelig til det. Og kan læse situationerne sådan lidt på forhånd. Og nogle gange kan du godt læse, hvis det er på vej til at udvikle sig, at den anden part begynder at blive aggressiv, så kan man se sådan nogle ting med dem, ligesom spiller lidt op, og øjnene bliver lidt mindre, og deres stemmeleje ændrer sig, og de flakker med øjnene, ligesom, hvor kan jeg stikke af? Eller sådan noget. Altså, det er sådan nogle tegn, vi lægger mærke til, okay, så skal vi også være aktive. Selvfølgelig. Nu har jeg også et spørgsmål omkring det her med, at du laver jo det her tv, og hvordan opstod ideen med ligesom at kombinere dit politiarbejde med tv? Det er faktisk ikke noget, jeg har fundet på. Det er, altså, vi starter sæson 30 om lidt. Hold op. Det er mere end 15 år siden, det her program blev startet. For mit vedkommende startede den dag, jeg kom tilbage til min afdeling, og inde på min chefskontor, der sidder og snakker med 2 personer. Og det var nogen fra det her tv-selskab. Og så kalder han på mig og siger, prøv lige at se, at de der vil gerne vide, hvad laver man inde i færdselstid. Kan du ikke tage køre en tur med hende? Jeg tænkte, det gider jeg ikke. Jeg skal ikke være brandfri på sådan journalister der. Så jeg gad egentlig ikke, men chefen sagde det jo. Jeg tog ud og køre med hende, og vi kørte et par timer, og jeg lavede det, jeg plejer at lave, tænker, det hører jeg aldrig nogensinde noget mere om. Men det gik altså den anden vej, de kom tilbage, og så udviklede det sig. Så er der nogen, der spørger om det, man ser i politijagten, om det er ægte, eller er det overdramatiseret for ligesom at fastholde seerne? Ja. Altså det er ægte på den måde, alt hvad der bliver vist, er foregået i virkeligheden. Okay. Men det er klart, den måde, du klipper det på, der kan man godt nogle gange
pifte lidt op til mere end der er. Og der har været mere end en gang, hvor jeg har sagt til dem, det der musik, det kan jeg godt droppe. Det er for meget. Og der kommer nærmest trommer, du ved. Så der er de skruet lidt ned for det, fordi det skal ikke være ligesom i USA, hvor man ligesom poster en situation op til et eller andet. Men på den anden side har jeg også forståelse for, at de er nødt til at klippe det på en måde, så folk gider at se det. Selvfølgelig. Så det er jo en balance. Jeg synes, de har et meget god balance, faktisk. Så I har også noget at skulle have sagt, når de laver de der. Så kan I godt sige, at det vil vi ikke have med, eller så videre. Det må I have. Hver gang de er færdige med et program, så kommer den på e-mail til mig og til min chef og vores kommunikationschef. Så sidder vi og kigger det igennem, og hvis der er et eller andet, vi har at sige til, så skriver vi tilbage og siger, det er forkert, eller jeg kommer til at sige noget, der ikke passede, eller et eller andet. Og så bliver det rettet. Men altså, dem, jeg har været med i, det er meget få gange, vi har været nødt til at lave det op. Okay. Synes du så, at politijagten har påvirket dit liv? Altså i forhold til det der med, at du kan blive stoppet på gaden, nu skal du ud og lave foredrag og så videre. Politijagt selvfølgelig forandret mit liv på rigtig, rigtig mange punkter. Jeg kunne da være jo. Ja. Og jeg havde faktisk på et tidspunkt også i starten, hvor jeg stoppede en sæson og tænkte, det blev lidt for meget. Og så snakkede jeg med nogen om og sagde, jamen du enten vælger at sige, at jeg kan bruge det til noget, fordi det åbner en masse døre, eller også kan jeg sige, at jeg stopper nu, og så glemmer folk mig i 3 år. Og jeg valgte altså det sidste, jeg synes, jeg får rigtig meget at komme ud og snakke med mange mennesker, også på gaden, og folk kommer hen til mig. Det er ikke dig, der er ham der Vlado fra politiet. Jo, og så begynder vi at snakke. Det vil jeg normalt ikke gøre til en patruljebil. Altså jeg tænker, hvis du kom gående på gågaden i Varde, eller hvad nu kunne være, og sige, der holder en patrulje, vil du gå hen og snakke med den? Nej, det tror jeg ikke. Men der er mange, fordi de ser det mig, når jeg holder på motorcykel. Så kommer jeg ind. Er det klart, at Vlado er? Det er det. Og så har vi en dialog i gang med det. Så det har været mest positivt, vil jeg sige. Okay. Og på sådan cirka på en uge, eller når du er på arbejde, hvor tit er kameraholdt som midter på patrulje? Er det? Det er cirka et par gange om måneden. Okay. Det er ikke mere end det. Det er typisk, når jeg er på arbejde i weekenderne. Okay. Så det er ikke sådan hver dag overhovedet ikke. Et par gange om måneden. Okay. Og så lige det sidste spørgsmål, som nok også er det vigtigste. Det er, om du har et godt råd, som man skal følge, hvis man bliver holdt ind af politiet. Hvis man bliver standset af politiet, så skal man stille og roligt køre ind til siden. Lad være med at kaste bilen ind til siden. Og så bare vente til de kommer hen og snakker med en. Lad være med at stige ud. Og vente i bilen, og så kommer vi hen og siger goddag. Jeg skal lige blive om kørekortet, og så er det sådan set det. Det plejer at foregå stille og roligt. Jeg kunne forestille mig i hvert fald, at mange unge mennesker altid synes, det er sådan lidt nervepirrende. For eksempel mine veninder nogle gange, jeg blev holdt ind af politiet. Jeg var så bange, og men de ved jo godt, at de ikke har gjort noget, men altså, når man er ung, så... Det hører jeg tit, altså ofte gør vi det, når vi kører bagved, så tænder vi warning-signalerne. Det er bare for at markere, at man skal trække ind til siden et eller andet sted. Ja. Det behøver ikke være lige med det samme. Måske lidt længere fremme, eller hvor man nu kan finde. Så ellers, hvis man stopper, så man ikke holder det rigtige sted, jamen, så siger vi til dem, kan vi ikke lige køre 100 meter frem, bare ved holde ind til siden. Ja. For det meste er vi flippen. Ja, det kan jeg jo forestille. Ja, det var det hele. Velkommen. Tak for det.